Sådan en svinepind. Oh god. Ej, den er slet ikke centreret, er den? Det ved jeg ikke. Ej, den er lidt off. Nå, fuck det hele. Hvordan kan du se det? Du går bare ret. Ej, nu. Nu ruller vi bare. Hello again. I am back. Nu uden Sean eller Gilly. I dag har jeg my lovely girlfriend Vanessa. Og Katja. Oh, wow. Vanessas gode veninde. Og min også, selvfølgelig. De har simpelthen spurgt mig, om vi skulle lave en episode. Og i starten var jeg sådan ikke så meget for det, fordi jeg tænkte, hvad fuck vil I snakke om? Og det glæder mig så til at høre. Nej, det var efter Mads var sådan der, om vi skulle med sådan der. Jeg tror, han sagde, det var sjov, men så tænkte jeg, hvorfor ikke? Så nu er vi her ligesom. Så skal det nok blive godt. Håber jeg. I hvert fald. Vi har The Show Company med. Ja, men vi blev rigtig gode venner over, det sådan, siden jeg startede på gym i hvert fald, så er det ligesom sådan, der har taget det der step further. Os tre? Hvad snakker du om? Er du helt væk? Ja. Are you kidding me? Jamen, det er blevet bedre. No. Vi var jo ikke sammen på den måde, som vi er nu fra i 9. Nej, true. Men vi har jo altid været gode venner. Det var sådan, ja, men da vi startede i Krum. Nå ja, der var du også. Det var første gang. Det var da vi gik på Krum for lidt. Ja. Der startede det. Men vi har altid været gode venner. Ja, ja. Men ikke, ikke lige så tætte, som vi er nu. Nej, det er rigtigt. Fordi vi har bare været mere sammen, kun os, end vi var dengang. Så ja, kun så var vi jo sammen med de andre. Ja, det er rigtigt. Mm. Ja. Jeg ved ikke, hvornår I to lærte hinanden at kende, men det er også ligegyldigt. Vi lærte hinanden at kende, da vi var 7. Ja. Okay, det er fint. Men som jeg også har forklaret tidligere, i en anden episode, jeg mødte Vanessa i 7. klasse. Har du sagt det før? Jeg tror bare, jeg har sagt det kort. Nå. Men, enten har jeg, eller har jeg ikke. Men, vi mødte hinanden, eller de gik i klasse sammen. Ja. Ikke? Fordi på vores folkeskole, så er der en østbygning og en vestbygning. Men det er den samme skole. Og så i 7. klasse, så kommer alle østeleverne. Vi var øst, mig og Katja. De kommer så over på vest og bliver mixet sammen. Ja. Så i øst, på øst kan du kun gå fra 0. til 6. Og så skal du så skifte til 7. Ja. Yeah. Yeah. Og så starter vi så i klasse sammen. Ja. Og så begyndte vi lige at snakke sammen. Lidt. Vi begyndte at snakke sammen, ja. Ja. Altså bare, du tænker os? Ja. Okay. Ikke Katja, os to. Nej, okay. Nej, du er larm. Hvad er det, paper nu? Nej, det kører der ikke ud. Altså, jeg har jo altid kendt Liam. Ja. Ja. Gennem vores søskende. Ja. Af for hende. Ja, men det var først 7. Ja. Men altså, vi down to the nitty gritty med, hvordan vi kender hinanden, eller... eller men det er jo fordi, vi gik jo ikke klasse. Vi gik jo bare i klasse. Det var sådan, vi kendte hinanden. Yes. Og så begyndte vi bare at være lidt mere sammen alene, og så i hvad? Slutningen af 7. Jeg ved ikke, hvad du vil snakke om. Der begyndte vi at være sammen. Date. Ja. Kan man sige sådan? Ja. Det kan man godt sige. Var det ikke slutningen af 7? Det ved jeg ikke. Sikkert der. Sikkert der, ja. Og så skal det lige alt muligt, som vi ikke behøver at fortælle. Og så kom vi sammen igen for 4 år siden. Years. Shit, man. 4 år. Hver gang der er nogen, der spørger, så siger jeg altid 5. Ja, for du bare sætter det der ikke står med, eller hvad? Ja. Ja. De 10 måneder, vi bare ikke alligevel med. Ja. Ja. Altså, det er jer, der skal ordne de der segways. Det var jer, der ville... Segways? Ja, sådan en transition til et nyt emne. Okay. Katja er normalt blondine. Hun er... hun er meget smooth. Hun er brunåret nu. Ja. Til jer, der ikke kender Katja, eller har set Katja før, så var hun blondine før. Og ja, det er ikke den bedste beslutning, hun har lavet til skidt i dag. Du kan forklare. Vi skal prøve nogle nye ting. Here we go. Vi skal prøve nogle nye ting. Hashtag og, healing. For real. Nej, men vi bliver nødt til. Ja.
Nå, men helt ærligt. Altså efter et break-up, så skal man altså lave et eller andet. Det er det ikke. Selvom det er lidt tid sådan. Ja. Men det er fordi, altså, så du plejede at have rigtig lyst hår, ikke? Mm. Og så blev du ved med at farve det, whatever, sådan, bare for at få lidt mere sådan ekstra, ikke? Mm. Men så med årene, som mange af os leverpostejsfarvede håret jo har det, så i starten var det rigtig lyst, men så blev det rigtig mørkt. Så blev det mørkere og mørkere og mørkere. Jeg plejede også at have helt hvidt hår. Og så... Det? Altså noget klamt lort. Altså virkelig. Yeah. Det er virkelig grimt. Om sorry, men det er det. Hvad er grimt? Hans hår? Også mit eget, rigtigt jo. Yeah. Når leverpostejsfarvede hår. Ja. Så det er sådan der... Sorry til alle dem, der har lært mig stags for over. Det er grimt. Det er grimt. Det er det altså. Og jeg kunne ikke holde det ud, så jeg farvede det. Og det blev så lidt mørkere end noget. Ja. Men skulle du gik efter at få den naturlige hårfarve. Ja. Men... Det fik det. Ja, fuldstændig. Men sådan er det jo. Det kan være, at udgrundninger ser bedre ud med det der. I don't know. Nej, det er det, jeg frygter lidt. Men der skal lyse striber i det her hår. Okay. Og helst en... Fødselsdagen. Så har du kræftummet travlt. Nej. Jo, du har faktisk... Er det ikke svært at booke på noget female? Jamen, det var også det, jeg tænkte, hvis jeg booker et shit-tid nu, og så... Copenhagen Beauty Center, det har virkelig lang ventetid. Okay, det er fucking dyrt, man. Jamen, det er også godt. Let's bro, 400 kroner for en herreklip. Det er altså ikke i orden. Jamen, det er dyrt. Det er dyrt. 200 max price. For en god klipning. Men det er også servicen. Hovedmassage, vask hår, kakao, ja, det er faktisk ret luksus. Ja. Så jeg tror, at det er også det, man betaler det er også, det er jo med prisen. Men som sagt, mig og Cassie, vi holder fødselsdag her om lidt. 20 års. Ja. Og vi er lige ved at købe alle tingene. Kostymefest. Nå ja. Ja. Har du ikke? Det ved de godt. Ved jeg snakker om det. Nå, ja. 2-3 episoder, tror jeg. Hej da. Ja. Nå. Nå, vi var i hvert fald ude at købe det. Shit. Vi var i Dollar Store for at finde plastikkopper og plastikshotsglas, fordi vi hader det der pap. Og papsugerør, det er noget lort. Wow. Ja, ved du hvad min søster sagde til mig? Nej, hvad? Nej, jeg kan ikke engang sige det, for du bliver så sur på mig. Hvad? Hun sagde det. Hvorfor spurgte I ikke bare, om jeg kunne tage kopper med, så kunne hun tage kopper med for 7-Eleven. Hun har jo sådan nogle plastikkopper der. Nej, men de er jo også dyre. Nej, hun kunne tage dem gratis med. Hun kunne tage dem med. Okay, men hun kan ikke bare tage 1000 glas, eller 500, eller 200, hvor mange. Hun kunne godt have taget 50 med. Vi har købt 100. Ja. Det var ikke mange. Vi er 50 mennesker. Ja. Det er mere end rigeligt, og det er genbrugsting, så vi også snakker om. Så kan vi lige gå ud og fucking skylde dem. Der var ikke andet. Og de var fucking dyre. Og de var fucking dyre. Så. Ja, 100, det er dyrt. Fuck off. That's the problem. Ej, må jeg den? Ja, ja. Jeg tror ikke, der sker noget. Ja, du må ikke, altså... Jeg kommer aldrig til at tjene penge på det, men... Nej, det ikke nu. Måske. Never seen. Ej, var det fucking nederen, det der. Ja, jeg tænkte også, da hun sagde det, jeg tænkte, fuck. Men hvor meget koster 100 plastikkopper nu om dagen? Vi kunne ikke få plastikkopper, ja, det var jo sådan nogle... Jeg lige sagde, det var i Dollar Store. Genbrugsting, siger jeg, at vi skulle have. Altså, det er plastik. Det er sådan nogle... dem der Ida har. Sådan nogle genbrugskopper. Det er kopper, sådan der. Ja. Det er bare en plastikkop, jeg har købt til hver, som man kan tage med hjem eller hvad. Nej, som vi skal jo bruge jo. Hvad fuck skulle vi ellers gøre? Der var ikke andet. Gå i festtema. Der har de. Beercups. Grunden til, at vi tog et dollarstopper, fordi det var billigt der. Ja. I forhold til nettet. Vi havde jo også tjekket nettet først. Det var billigt der. Det er den eneste grund til, at vi tog et dollarstopper. Always fighting with this bitch. Ja, seriøst. Altså, jeg Jesus købte nogle 40 kopper for 60 kroner eller sådan noget i festtema. Okay, vi er lige glade. Tydeligvis ikke, sådan jeg brokker over den plan. Okay. Og så var vi nede til efter, så købe solvand, fordi vi står faldt af øl og opblanding, så vi skulle købe bare noget juice og sådan noget, så var vi netto. Og så fucking, så skulle vi tage en vogn, ikke? Og der er ikke noget flovere, end at gå rundt med en vogn end en netto. Eller, det synes vi altså. At gå ind med en vogn. Nej, det er fordi, det er sådan, jeg ved det ikke, det var sådan det, man gjorde dengang. Altså sådan en her vogn? Yes, ja, nej, sådan en vogn. Hvad er der flot ved det, hvis man skal handle stort ind? Hvad vil du ellers gøre? Skulle det mere flot at stå sådan her? Eller hvad? Jeg ved det ikke, 100%, men det er bare nej. Altså. Fuck, jeg har faktisk lang tid siden, jeg har set en med en vogn. Men det er jo det, fordi der er nogen, der går med vogne. Og, og så tog vi den der to, hvor vi alle kender alle. Ja, altså, det var bare flot. Nå, vi fylder den så op og sådan noget, og så når vi kommer op til kassen, så får vi ham jo bare til at scanne derned.
det går fint, så skal vi ud til bilen, og der går det bare galt, altså. Fordi alle de her ting skal vi nu have ind i bilen. Ja. Og det var jo fucking tungt, at de her arme, ikke? Altså, det kan jo ingenting. Vi står bare og råber og skriger ud på den der parkeringsplads der, fordi vi kan ikke få det til at passe, og alle mine skolebøger bliver bare ødelagt. Hun er med det lort i sådan en bagagerum. Ja. Og så, så er vi færdige. Så vi ved ikke, hvad der sker. Jo, så skal vi have den anden pose. Ja, det er fordi, pose. Vi tager den... Ej, det er den sidste pose, den vi har. Den sidste pose. Som skal ind, du ved, bagom i, hvad hedder det? På bagsædet. På bagsædet, det er det, det hedder. Så i det... Først og fremmest, så vælger Katja bare bragt døren op. Ja, ja. Og så, nej, men så, du ved, vi har den begge to i hver hang, og så skal vi ligesom have den op. Ja. Men i det, vi skal have den op på sædet, så rører jeg, vognen ud på vejen. Triller bare ud. Ja, og du ved, der kommer biler, og så tænker, mærke til det. Fuck, du ved, så jeg giver slip, så hvordan... Ej, nej. Og så venter det hele, fordi så er sådan, hvad for fuck, kan du sige, vognen? Ja. Bare kører den bare, den er sådan her, for at ramme en anden bil. Ja, spil den køre så hurtigt, men det var sådan, nej. Og vi står bare og råber og skriver på den parkeringsplads. Så det var godt, det var om aftenen. Ja, og så skal vi jo have det hele op til mig også. Altså, det tog også noget tid. Ja. Men vi klarede det. Det har jeg jo med. Ja, vi har ordnet det. Det ligger ude på sagen. Vi mangler ikke noget, vel? Så skal jeg ikke gøre det. Nej, vi gjorde det sgu selv. Ja, fordi vi er strong, independent woman. Vi begynder at træne og sådan noget. Yes. Ja. Ja. Maja Katja begyndte i fitness. Nej, du skal ikke mene. Det gør jeg ikke. Jeg prøver bare at... Åh, shit. Maja Katja startede fitness, og Liam gider ikke med. Så det er fucking... Har jeg ikke brug for det? Altså ikke brug for det, men du siger altid... Du snakker hele tiden, ja, om at... Øj, hvor skal jeg bare blive buff? Ja, jeg gør det også. Ja, ved du hvad? Altså, jeg er bare ligesom... Det er gået op for mig, i hvert fald lige nu, at fitness, det er sgu ikke lige noget for mig. Jeg kan sgu ikke tage mig sammen til at få det ordnet hver dag. No way. Det gør vi. Ja. Og når vi gør det, så spiller han bare lol. Så altså, du vil godt presse det. Yeah. Jamen, jeg kan godt. Det er ikke fordi, jeg ikke har tid. Det er gider ikke. Jeg gider ikke. Nå, fair nok. Yeah. Ellers, ja. We work in 9 to 5. Ned og træne. Hjem og sove. Klar det hele. Ja, vi worker, og så sover vi. Og så træner vi, og så sover vi. Yeah. Ja. Jamen, det er også meget fint. Jeg er godt, I er kommet i gang. I'm proud of you guys. Thank you so much. Fair. Hvad har du nogle planer egentlig? Hvad mere? Ja, altså, lige nu, der er du bare vikar. Nå, nej, selvfølgelig ikke. Altid. Selvfølgelig ikke. Man tager det bare til sidst. Nå. Det gør jeg i hvert fald. Det kunne godt være. Jeg kan ikke lide at tænke på det. Jeg får stress. Jamen, jeg får udbrud. Jeg tænker for meget over det. Det er no cap. Katja er jo lige blevet færdiguddannet, men det ved jeg godt, fordi hun fik lidt shade her i videoer. Jeg tror ikke, vi sagde, hvem det var. Gjorde vi? Nej, det gjorde jeg nemlig ikke, fordi I nævnte jo nemlig ikke mit navn, fordi at I skulle putte some shade on that shit. I ved ikke, der er beef, men der er beef, drenge. Men jeg er fucking sur. Ja, og hvem er beef med? Sean og Mads. I ved det, nu har jeg sagt jeres navne. Nej. 24 timer til at svare. Ja, jeg har 24 timer til at give mig en undskyldning. Det hvorfor er du sur på dem? Jeg synes ikke... lad mig sige det sådan her. Jeg synes ikke, det er okay, at mine gode drengevenner sviner mit shit til. Fordi at I ikke kan lide den klub. Mit, hvad hedder det? Hvad er det, det hedder? Festen var til. Det var eventet var på en klub, I ikke kunne lide. Så gider vi ikke komme. Ja, så sejre og føjer og sådan noget. Jeg tænkte bare, okay. Så endte du så med at komme? Ja, han endte med at komme, men han svinede det jo stadig til. Det er da ikke okay. Og så sidder de, eller så hører jeg i den der pot der, hvad fanden er de siger, at han kun kom på grund af et eller andet, og den her pige, whatever, I don't give a fuck. Ja, er det ikke bare for catch eller sådan noget? Ja, du ved, bare sådan lidt, what the fuck is going on? Og så siger Madsen der, hvad er det, han siger? Sorry, Tøse, men det er ikke en student, der gilder. Jeg har aldrig på noget som helst... ikke student. Ja, er det det? Jeg har aldrig på noget som helst tidspunkt sagt, at jeg er blevet student. Jeg er blevet færdiguddannet, og det vil jeg gerne fejre. Ej, det er ikke okay. It's not okay. Okay. Det er også ligesom Sean. Sean er også blevet færdiguddannet. Han får bare et diplom, hvor vi har fået en hue. Ja. Får en hue. Hvor han er jo en studenterhue.
Men den bliver jo lavet til vores uddannelse. Ja, men jeg vil heller ikke kalde os student. Nej, men det er jo det. Men det er bare, jo bare, det er bare, man er færdig. Ja, ligesom han, han fik en diplom, vi får en hue, og så er ligesom... ja. Ja, ja. Who cares, man? Ja, men Katja er blevet færdiguddannet. Ja, og jeg er glad. Ja. Så fuck all them haters, ikke? Skide godt. Jeg er først færdiguddannet til marts, så der er stadig fucking lang tid til. Det er fint nok, sgu da. Et halvt år forsvinder sådan lynhurtigt. Ja, det går sindssygt hurtigt. Ikke om vinteren. Oh, specielt jo, tro mig, det efter jeres fest. Ja, det er det. Og så er der Thanksgiving, så er der jul. Ja. Eller så er der først din rigtige fødselsdag. Åh, oh, ja, så er det jul. Birthday. Og så er der nytår. Så er der lavet 3 måneder. Hvad for gør vi til nytår? Ja. Ja, jeg ved ikke. Det er nytår, det er nytår. Ja. Men vi er jo fucked. Vi ved ikke, hvad vi skal lave. Nej. Så de sidste 2 nytår, der har vi ventet, altså helt op til, der har været 14 dage til at finde ud af det. Og ja, der har været muligt med corona, men det har altid endt med at være hos mig de sidste 2 år. Og det kommer ikke til at ske i år. Heller ikke, hvis vi står 4 dage inden og ikke finder noget, fordi det kommer ikke til at ske, at det er hos mig igen. Nej, selvfølgelig ikke. Og det er mig, der rydder op helt selv. Altid. Ej. Ah, bop, bop. Til nytår? Jo. I skal ikke engang få her videoer af det hele. Fester, jeg holder, der hjælper du sidst, for eksempel, og sådan noget. Jeg der hjælper du også nogle gange. Ja. Men nytår, der har ingen hjulpet. Det er, fordi det er nytår. Ja, det siger det heller ikke, hvis jeg bare ikke hjælper. Jeg kan huske det første nytår, hvor det var, at vi var gået hjem, og du står klokken 9 om morgenen og, sådan, og filmer, hvem er det, der ligger på sofaen. Det er Niklas. Ja, og Katten. Og Katten, jo. Filmer bare, og du er helt flækket, og der er bare lort over det hele. Jeg havde faktisk også ondt af dig, for der var lort over det hele. Ja. Jeg var faktisk færdig ved den 00:30 med at rydde op. Fordi støvsugen gik i stykker, så jeg må tage hver eneste konfettistump op med fingrene. Det er sutter lort. Du skulle have haft en kost. Ja, jeg havde ikke nogen kost. Altså. Ja. Det var fucking noget. Ja, sådan er det. Nogle sådan gange, ikke? Ja, men vi må finde ud af det, ellers må vi... ja. Den tid, den sår. Ja, ikke? Som jeg altid siger, en ting ad gangen. Nu skal I først lige have styr på jeres egen fest, så kan vi tænke nytår efter. Ja, ja, men jeg tænker, vi har også styr på det hele. Ja. Det er godt. Hvor meget, meget endelig med at købe for? Altså, hvad tænker du? Netto blev det 800, dollar store 400. Så var vi har købt præmier til festens bedstklædte mand, kvinde, par. Ja. Det var vi også lige ude at købe. Han ved ikke, hvad det er, så du skal lade mig sige det. Mange penge. Og vi mangler stadig 7 rammer Faxe og 7 rammer cola at betale. Mm. Og så er det det, ikke? Jo, og så lige pizzasnegl og pølsehorn. Nå ja, ja. Og det er det. Ja, så er vi done. Prøv at tænke, hvor man gør så meget for få timer. Nå, det er ikke engang løgn. Tja. Men ja. Det er bare sådan, det er. Men vi har sagt, alt andet. Vi har sagt folk til at gå all in med kostymer. Så... Hvad? Ikke noget, det er bare typisk dig. Hvad? Det gør. Ikke noget. Ej, stop. Men ja, nu må vi jo se, om folk gør det. Altså drengene, jeg snakkede med drengene i dag, ikke? Ja. Og jeg sagde nemlig til dem, I skal til at få købt de der kostymer. Og så, eller også ender det med, at I er nede i festtema dagen før. Og så siger Niklas, ja, 100. Ja, det kommer ikke til at ske. Jeg tror også, Niklas sagde en til dag fra nu af. Altså sådan der, især Niklas. Men Niklas vil jo gerne, han ved bare ikke han noget. Han kan bare ikke fucking finde ud af noget. Åh, ja. Nej, men altså det er en drama channel, den her. Nej. Fuck, mand. Det er dårlige første, han siger. Han sidder herhjemme, og han er sådan, ej, jeg vil være det her. Ej, jeg vil også være det her. Ej, det kunne være fucking stilet. Ej, lad os nu gøre det alle sammen. Han vil gerne, men han får det ikke gjort. Han får intet gjort. Altså. Og skal vi vide en halv mil? Hvis ikke at jeg bliver ved med at presse ham, så gør han det ikke. Så gør han det ikke. Lad os nu se, ikke? Men indtil videre, alle de kostymer, jeg har hørt nu, der er folk gået over lidt. Har Sean virkelig tænkt sig at klæde sig ud som Tiger King? Ja, det er da Spider-Man. Jamen, han vil gerne være Tiger King. Ja. Puh, ja. Så længe man kan se det, altså. Bare... Det tror jeg, det gør, man kan. Bare det der fucking hurtigt hår og så hat og... overskæg. Ja, det kan han sgu det snilt. Ja, i hvert fald håret er det vigtigste. Bare hår og hat og overskæg, så behøver han næsten ikke engang mere. Så. Jeg tror, det bliver fint. Det bliver godt. Det bliver hygge, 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 hygge. Jeg har faktisk et spørgsmål til ham. Jeg tror, var det dig, jeg snakkede med dig om det forleden dag?
Der er flest øjne eller ben. Ja. Det var fordi, I så den der video. Ja, jeg spurgte også drengene i podcasten tidligere i dag. Er der flest øjne eller ben i verden? Du har også taget dyr med. Ja, og sådan noget. Ben. Ben. Stol. Ben. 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 Hvorfor? Fordi det er der jo mest af, hvis du tænker. Hvad med alt i havet? Hvad med alt fisk? Alle fisk i havet. Oh my lord. Fisk. Ja. Okay. Det der, den er fucked, ikke? Altså, det er lidt sjovt. Altså, jeg vil sige øjne. Jeg siger stadig ben. Du siger ben? Mm. Jeg siger øjne. Og jeg så også på videoen også. Altså, men så prøv at kigge herinde nu. Der er flest ben. Bamserne har øjne. De er også ben. Er vi? Ja, okay, altså. Okay, nogen har. Men tager vi virkelig sådan noget andet? Nej, lad os bare sige dyr og mennesker. Ja, lad os bare alt. Nå. Okay. Dyr og mennesker. Så tror jeg stadig ben. 1000 ben. Mm. Ja, for eksempel også, ikke? Ja. Ja. Men det er spændende. Det er sådan noget, vi aldrig kommer til at få svar på nogensinde. Ja. Nej. Skide godt. Ej, vi har ikke prøvet det her før. Det er dig, der er professionel. Ah, det vil jeg ikke mene. Men det ved jeg ikke, hvad kan man snakke om? Hvad vi plejer at lave, når vi er sammen. Så vi har sådan et specielt forhold, hvis man ser det udefra. Ja, det har. Der er nogen, altså i hvert fald også nogen af mine, for eksempel der i gymnasiet, når de så, at vi tre bare var sammen. Ja, det fattede mange af mine venner heller ikke. Ja, yeah. At vi bare var sammen og sådan, og sov sammen, basically. Yeah. og sådan noget. Det var der mange, der synes bare var fucking weird. Ja, fordi vi bare legit er en kæreste for os og en eller anden. Random chick. Ja, det er sådan. Ja, du ved, third wheeling over here. Men det, men det sådan er det jo. Nej, sådan er det jo. Ja, det er bare fucking jokes. Jeg tror også sådan der, hvis mig og Liam lige var kommet sammen, så havde vi heller ikke været sådan der. Fordi så vi jo kendt hinanden. Ja, ja, længe, præcis. Som. Og fordi vi også kendte hinanden, før I blev kærester. Ja, ja, 100. Ja. Men også sådan der, jeg kunne huske, hvis man lige er i starten af et forhold, så er der ikke nogen, der gør det. Og så bare. Nej, nej, så det så ville det være third wheel måske, men det var fordi, vi ligger sammen konstant. Altså, han var bare smack og sådan noget. Ja, okay, men det er fint. men ja, det er også bare fordi, I to er så tætte, som I er jo. Ligesom bare gør det hele meget nemmere. Ja, og normalt, altså. Fordi det er jo ikke mærkeligt, når vi er sammen. Nej, nej, bestemt ikke. Hvad? Oh, sorry. Ej, jeg elsker, når vi er sammen. Det er sjovt. Ja, vi har det sjovt. Det er sjovt. Det er hyggeligt. Ja. Vi ser tit film sammen. Mm-hmm. Speaking of film, der kommer en ny gyser ud. Hvad for en? Som I måske gerne vil se. Smart. Nå, ja. Du tagger os i på Facebook. Ja, men. Vi skulle se den. Men den gad du så bare ikke se. Nej, den gad du ikke se. Jeg vil gerne se den, bare ikke i dag, mand. Jeg skal op på arbejde i morgen. Det er det, så jeg vil gerne tidligt i seng. Det skal vi andre også. Ja. Jeg vil gerne tidligt i seng. Ja. Fordi de sidste to arbejdsdage, hvor jeg var gået tidligt i seng, har været luksus. Ja. Så det vil jeg gerne prøve igen. Sure thing. Vi kan simpelthen se High School Musical 2. Jamen, vi er halvvejs med den. Mm. Og så kan du svare catcher om, hvilken er bedst. Etteren, toeren eller treeren? Toeren er bedst. Jeg husker toeren, og så for eksempel Mads siger etteren. Altså sådan. To High School Musical, this is like High School Musical 2 er den bedste. Der er ikke nogen, altså, der slår den. Det er toeren. Treeren. Okay, det er fucking kedeligt det her. Katja, hvad er sådan, hvis der er en fyr, der skal gå op til dig i klubben? Bitch, ain't no boy walking up to me. Nej, men hvis det var sådan, hvad skal man så gøre for at score en chick? Nu skal vi lige have noget, altså, fuck. Hvis han tager stiv, skal han bare gå over til. Wow, wow. You think my standards are that low? Nej, men for real, giv lige the lads, som er vores primære audience, tænker jeg, nogle tips and tricks på, hvordan man bare scorer. Bare tøser generelt, måske. Fordi, og så kan du komme med noget, hvad du måske synes, der var lidt anderledes for andre. Der var en i går, ikke? Han kommer op til mig, og han går bare direkte over til mig, og siger han, åh, nej. Eller han siger ikke noget. Jeg er sådan, nej, nej. Se, det er det, man ikke skal gøre. I'm sorry, men det der og det der. Ikke sådan, nej. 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 Det var bare, nej. Og så, så gør jeg sådan, nej. Og så siger han, har du en kæreste eller hvad? Så siger jeg, ja, det har jeg. Nå, okay. Og så danser han lidt videre, siger han,
jeg siger du bare, men du er så en 10 ud af 10'er. Det sagde du godt, der er det virker heller ikke. Jamen, jeg har jo ikke hørt det. Nej, og det virker heller ikke. Nej. At sige, du er en 10 ud af 10'er. Jeg føler lidt, at en fyr skal være lidt smooth with it. Ja, det er ikke smooth. Nej, sådan er der nogen, er der drenge, der ligger sådan replikker? Er det en ting? Ja, men kun den der ene. Den der, er du en kust, for du har fået benene væk under mig. Den har jeg hørt sådan der. I hvert fald tre gange i byen, og det synes jeg meget. Jeg tror ikke, jeg har hørt nogen fyre. Den er fucking doggy. Den er fucking lort. De der, nej, sådan nogle der, eller sådan, er du faldet ned fra himlen, eller hvordan fuck er det der? Ja, ja. Yeah. Faldet ned fra himlen, fordi du ligner en engel, eller sådan. Ja, det er sådan, nej, eller tak. Det kan sgu ikke noget. Jeg føler også, der er rigtig mange, der er sådan der, ej, er du for eksempel, der var en i går, der sådan, ej, er du rar, eller sådan, ej, det er også bra, jeg kan lave det bedste mad til dig. Og Jasmin stod der og var sådan der, hvad fuck sker der her? Jeg var sådan, jeg tror bare, jeg går nu. Det virker heller ikke sådan noget, derfra, ja, eller sådan. Nej. Jeg føler lidt en fyrske, altså man må godt få komplimenter, men det skal ikke være sådan noget, sådan, sindssygt røv. Ja, eller sådan, fuck, du er flot. Sådan, nej, det er ikke det, man har brug for at høre. Sådan, du ved, lidt mere sådan. Men hvis man ikke siger det, så er man også fuck, boys. Ja, men så altså, der er, det er en lose-lose, ikke? For os lads. Ja, jeg føler jeg ofte. Du skal ikke kalde dem flot. Nå, men for jeg lyder her i min øre. Jeg siger bare, at der er, sådan, der er andre metoder at gå efter. Sådan, så hvad er en god metode? Med, altså, vil en low-key samtale eller hvad? Man bare sådan knip dig eller hvad? Ja, sgu da. Jamen så, det er jo lidt op til dig. Hvad skal han gøre for, at han kan få dig? Lad os sige, du var typen, der bare gik ud på toilettet og var sammen med en. Eller tog en med hjem. Det er du ikke, men lad os sige, du var. Men hvis jeg var det, så havde jeg jo bare gjort det. Hvis jeg synes, han var pæn. Hvis han bare havde kommet og sagt, fuck, du er en 10-10'er, så er du, okay, kom. Okay, lad os sige, okay, nu laver vi den her lortetrend. Han er en 7'er, men han gør den her ting, for at han bliver en 10'er. Hvad er den ting? Sådan, hvad er en god ting, man sådan kan gøre? Han er en 7'er, men han dufter godt. Så duft godt. Det er rigtigt. Altså, han bliver instant 10'er. Ja, 100%. Oh my god, jeg elsker det. Nej, elsker det, der når du går forbi en fyr. Så når du ikke engang mærker, hvordan han ser ud, bare hans duft. Det, ja, det gør det hele. Ja. Okay. Så duft godt. Har I nogle mandeparfumer, I godt kan lide? Eller kender I dem ikke? Nej, for at være helt dejlig. Jeg kender ikke rigtig andet end dem, jeg har købt til dig. Men alt mandeparfumer er godt. Ja, altså. For at være helt der, sådan meget af det er jo. Ja. Men skal den være stærk, sådan sprit i næsen, eller skal den være sød? Den, der er ikke. Ja. Sød? Ja. Ja. Jeg føler ikke, at mandeparfumer er søde. Alle mine næsten er søde. Er det, jeg synes faktisk også, hvad er det for en, han er på? Jeg har mange. Der er Juventus, 1 million Juventus. Han er på. Er det ikke, han er på? Invictus. Invictus. 1 million, jeg er over min 1 million stage fra noget tid siden. Så konverterede jeg til Invictus, og så har jeg den her Phantom. Men jeg kan godt lide at tage 2 cents på, når jeg går ud. Ja, okay. En stærk. Ja, fordi stærk. En lidt mere sprittet, og så en lille smule sød også. Når du tager parfume på, så dufter du godt. Okay, så Phantom med Paco Rabanne og Invictus. Er det også Paco Rabanne? Det ved jeg ikke. Men de to. Fuck, den er 1 million. Eller, den er jo god, men sæt den på hylde. Alle har den. Alle har den. Kunne ikke lukse ligesom alle andre. Nej, det er det. Skal noget nyt. Og så bare spray, eller tag en lidt stærkere parfume. En, der ikke lugter så sødt med. Altså indover, så du har begge to på. Det kan jeg godt lide. Det kan vi ikke gøre, jo. Nej, det kan vi godt nok ikke. Så er det sådan 2 vidt forskellige dufte, og så er det sådan lidt ad. Men hvis det fungerer for dig, så fungerer det for dig. Det er det, jeg plejer at gøre, når jeg går ud. Ja. Ja, så sådan 16 sprøjt. Ja. Det gør du sgu da også. Ja, men pigeparfume er noget helt andet end matteparfume. Det ved jeg ikke, det synes jeg ikke. Prøv, jeg kan er parfume. Mine er alle sammen det toilet. Så det er ikke parfume. Ja, så der er mindre sådan der. Ja. Så det, du siger, det er faktisk bare cap. Jeg føler, når du tager 2 spray, så kan jeg allerede lugte over i sengen sådan der. Shit, det kan du sgu også med din. Men det er nok rundt din næse også bare vand til din. Nå, det kan også godt være. Ja. Så. Eller det er ikke lugt noget. Men jeg tager også forholdsvis meget på, tror jeg. Det gør du. I forhold til sådan, men ja. Men det virker jo. Det er jo 3 point. Ja. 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 Så. Jamen ellers. Jeg kan godt lide, når en fyr, han er sådan lidt mystisk.
Så ikke så spiller kostbar. Man skal ikke have kortene fremme. Ja, præcis. Sådan lidt, man kan ikke rigtig regne ham ud. Du ved, hvor har man ham, hvor har man ham ikke. Snakker du kun ind på klubben lige nu, eller bare generelt? Just in general. Nå, okay, for jeg tænkte, det kan du ikke nå ind på en klub. Altså. Jeg tager også lidt og tænker, hvis man spørger sådan, hey, hvad arbejder du med? Jamen, altså, det er jo rigtigt, man kunne jo godt. Ej, okay. Måske ikke sådan helt lige sådan der. Jeg ved det ikke. Så han skal bare være interessant. Basically. Ja, ærligt, ja. Ikke bare... Du må bare møde en bøv, vel? Sådan der. Jamen altså. Ej, nej. De der bøve, mand. Jeg kan ikke. Men sådan en, der bare er så uinteressant, der bare står der i hans... Hvordan er man interessant, det er ikke sådan et særligt godt svar. Det eneste, men det er duft godt. Det er et godt svar. Er det sådan noget bad boy vibe? Er det bedre end sweet nej, boy? Nej, jeg kan faktisk... Jeg ved, jeg har ikke... Det værste er sådan der... Keep it a honey. Nice guys. Things last. Jeg vil faktisk... Nej, for at være helt ærlig... Nej, for at være helt ærlig... Jo. Nej, for at være helt ærlig... Jeg kan ikke lide de der klamme drenge. Jeg vil godt have en sød fyr. Men du har jo ikke sådan der... Det var også det, vi snakker om her forleden. What? At de søde fyr, som vi snakker om, vi så... Eller... Yeah. Du ved... Du ved, Edward, vi snakker om... Søde fyr, vi snakker om? Nej, det er med, at... Det kan jeg snakke om. Hvis det var, ja, vi det snakkede var om, at for eksempel, vi vil gerne have, at vores sønner bare skal vokse op, og du ved, Twilight, se hvordan Edward er og sådan noget. Så han bliver sådan en rigtig loverboy. Ja. Mm. Og det var det, vi snakker om, at der bare ingen, der er sammen med dem. Nej. Alle er sammen med dem, der nemlig giver... Lort. Det er jo, og det er nemlig det, vi snakker om. Jo. Altså, det er jo og det er jo derfor, jeg siger, det er jo lort, det du siger. Nej, det er jo ikke rigtigt med det nice guys. Jamen, det er det, vi snakker om forleden. Men det kommer an. Jeg ved det ikke. Du får, altså, Katja, du bliver nødt til at være ærlig med dig selv også. Hvad er det? Vejen til dit hjerte, det er jo ikke, hvis han gør alt rigtigt, eller sådan alt, hvad der bliver sagt hele vejen igennem. Hvis der ikke er noget modstand, så går det ikke. Nej, selvfølgelig skal der være modstand. Selvfølgelig skal der være den der, du ved. Men ikke for meget. Nej, ikke for mig. Jeg kan... Det magter ikke. Jeg ved det ikke. Du ved, når man ser på film for eksempel, så er det altid sådan der, I want him. Du vil have, han skal være sådan der, ligesom ham. Ja. Men sådan er det jo ikke i virkeligheden. Nej. Men sådan vil man jo have det. Og det vil man ikke have. I film kommer de hver dag efter skole med blomster. Hey. Det gør de jo heller ikke i filmen. Jo, de gør, mand. Nej, ikke de gode film. Men for eksempel The Notebook jo. Allie og... Ja. Hæ? Ej, undskyld. No, whatever. Noah? Oh my god, yeah, did you not know? Nej. No. No. Men ja. But it's a good name, though. what the fuck? Okay. It's a good name. Yeah. But it is, though. Ja, ja. Nå, men i hvert fald, så de to der, de er jo også fucked up. Ja. Eller sådan, de har jo deres ting og sådan noget. Men de work it through, fordi de ligesom har hinanden, og de hjælper eller du ved. Ja, han kom ikke bare med blomster eller chokolade. Nej. Det er ikke sådan noget. Jeg kommer jo ikke med det der, så bliver vi jo nødt til ligesom. Jeg skal ikke se The Notebook i dag. Det eneste, jeg skal se, det er bagsiden af mine øjne. Jeg må sove, mand. Jeg ved det ikke. Jeg kan godt lide, når fyre er romantisk. Ja, okay. Fint. Ja. Så duft godt at være romantisk. Det tog 25 minutter. Jeg kan godt lide fløde. Rigtig meget fløde. Og der så jeg kan også godt lide fløde, fyre. Der er slet ikke noget fløde her. Det er nok derfor, jeg gerne vil have det. Hun kan godt lide fløde, men der er ikke noget fløde her. Så men det er nok derfor, jeg gerne vil have det. Igen. For sig selv. Hvad er fløde? Det er, som du gør ved mig. Jeg synes, jeg er fløde. Hvordan? Jeg er sød sådan noget. Men det er også det med dig, Vanessa, fordi du siger altid, at du gerne vil have en fyr, der sætter dig på plads. Men det er løgn. Men det er løgn. Fordi jeg er fuld under tøflen. Ja, præcis. Fordi men, du elsker at have kontrollen. Det er det, der er med det. Du vil aldrig nogensinde, hvis der var en fyr, der sagde, at jeg sætter noget. Du vil ikke sætte noget. Nej. Det er det, der er med det. Så... Ah, du skal fucking sige, at jeg skal gøre med din fucking lille hund. Jamen, det er det. Så du ved. Men det er måske meget. Men det har jeg også indset. Det har jeg også indset, at det skal jeg ikke. Jeg skal have en, der er under tøflen. Under tøflen. Fordi ellers så går det ikke. Altså, nej, det går vi vil heller ikke have været et forhold, hvis ikke han var under tøflen. Fordi... Du har det bare for din far, jo. Ja, ja, true. 100. Ja. Det finder jeg, altså. Jeg chiller, fordi jeg er bare fucking ligeglad. Så. Den og det har virket i 4 år nu, ikke? Så altså. Ja, ja. Peace, love and happiness. Yes. Ja. Happy wife, happy life. Ja, yeah, that's right. That is right, nemlig. Hvad er sådan, kom til at tænke på,
Er der sådan nogle nye trends? Sådan drengetrends, som er nice. Drengetrends? Ja, ligesom, eller sådan nye, det ved jeg ikke, stil, eller specielt sko, eller sådan noget. Hvad skal man gå i, hvis man skal lave en sød fyr? Eller sød tøs? Men det går jo an på, hvad tøsen er til. For eksempel, ja. Der er jo nogen, der er til det der skaterboy look. Det er slet ikke. Jeg synes, det er det grimmeste, en dreng kan have på. Ja, fy for helvede. Det kommer an på. Det kommer an på. Det kommer an på. Nej, men de der bukser der, du også gerne vil have. For han har sagt flere gange, at jeg skal have det. Hvad for nogen? Ad. De der baggy bukser der. Hvad? De der. Kan du huske Sebastians... kan du huske Karsefyren, du er tog Karse med? Ja. Ja. Hans stil efter 10. baggy bukser og sådan en... Du må gerne smøre under bussen, altså vi gik i folkeskole. Nå, han er du sagde bare, jeg ikke, du sagde bare ikke mig til nogen navn. Med mindre du ikke ville have, at... Nå, jeg gik en fuck. Nå, men det er ikke flot. De der helt baggy bukser. Det er bare, jeg vil bare gerne have jeans, som ikke er skinny nede ved anklen. Og så er jeg også sådan her, jeans. Bare sådan en bootcut, tror jeg hedder det. Jeans. Bare... Lad mig sige sådan her. Jeans til Liam, det er jeg ikke så meget for. Jeg synes, du er meget flot i joggingsæt. Eller din, dem der, hvad hedder det? Kontorbukser. Kontorbukser og joggingsbukser, det er Liam. Jeans på Liam, det kan jeg ikke have. Cool, altså de er fucking ligeglade. Så hvad med drenge generelt? Hvad synes du, hvad går det, hvis der er en, hvad med sådan noget Birkenstock? Det er fucking go or no go? Det er fucking lige meget. Go or no go, man? Go. Det er sgu da lige meget. Ja, ja, ja. Altså, Air Max 90. Nej. Præcis. Nej. Fucking ligeglade. Nej, det er du jo ikke. Ej, men altså... Birkenstock, det er jo ligesom mine flops, jeg har på jo, altså, i mine hyggesokker, når jeg er ligeglad. Man skal også bare kunne bære sko, for eksempel Niklas har en mulig fucked up sko, men han kan bære dem. Ja, han rocker alle. Ej, ja, Niklas er fucking fed sko. Ja. Han bliver sådan en video af film. Men nogen så tænker også bare, what the fuck is that? Men så har han dem på, og så kan han sådan der rock dem, ikke? Men det er det, der er med Vanessa. Hun kan ikke lide noget, før hun har prøvet det et par gange. Hun shitter på det, indtil at man lige har banket det ind i hovedet på en 5 gange. Det er rigtigt, siger, det har jeg også lagt mærke til. Ja. Altså, det er ligesom, hvis jeg begyndte at gå med jeans, så bare vent og se bare lige grow om en måned. Ja. Så kan man sige, at det er fint nok. For du har gået med jeans før. Det nej, ikke ja, okay, det var sådan skinny jeans med huller i og sådan noget. Altså, ja, det kan jeg ikke noget. Drop skinny jeans med huller. Ja, det går ikke. Det går ikke. Bare skinny jeans, altså sådan til fyr. Nej, det kan jeg ikke noget. Jeg føler heller ikke, det kan noget. Ikke skinny ikke jeans. Mere. De må gerne være sådan her, igen, nu ser jeg baggy, hvor godt, men de må gerne bare sådan, de behøver ikke være helt tight, du ved. Tracksuits altid en god det er en god en. Ja, altid en god. Men det der, det er jo også, der er sikkert nogen, der hader tracksuits. 100. Ja, ja. I love tracksuits. Ja, også mig. Ja. Skal lave tøser i Harlem, så tage en tracksuit på. Eller, ja, jo. Ja, tøser i Harlem. Har I andet, I vil snakke om? Har du andet, Vanessa? Har du noget på hjertet? Hvem er der sådan nogle små ting, som drenge gør, som I elsker? In eller out of relationship, whatever. Han skal komplimentere mig hele tiden. That's a good start, yes. Jeg tænker, vi har sådan nogle små ting. No. Sådan nogle små, du ved. De små ligesom, ting. Ligesom vi har pet peeves med sådan små ting, man hader. Ja. Nej, det har mennesker. Det er lige der sagt, man. Små ting, man hader. Nå, hader. Ja. Ligesom, der er nogen, der ikke kan fordrage lyden af en anden person, der børster tænder. Sådan noget shit. Ja, eller folk, der smasker. Ja, sådan nogle små ting. Men er der så små ting, bare som man elsker? Det ved jeg sgu ikke. Okay, så tager vi bare hader. Den er altid nemmere. Hvad, vi tager lige en. Hvad er en lille ting, Vanessa gør, som du fucking hader? Det ved jeg ikke. Hvad? Du siger din, fordi du har sikkert rigtig mange. Nej, jeg tror ikke, jeg har en på catcher. Oh, nej. Sådan der, jeg er sådan en, der godt kan lide at høre folk spise. Fuck, mærkeligt. Vi ser tit ASMR, hvor der folk spiser. Jeg smasker ikke. Det er jo fint, at man hører ASMR. Okay. Så catcher, jeg har det fint med folk, der smasker, fordi det gør jeg selv, fordi min næse ikke virker. Men når catcher skal spise nogle gange, så observerer jeg hende, og hun propper munden fucking meget. Og jeg er sådan der...
bro, chill, der er ikke nogen, der tager din mad, sådan der. Og hun, her forleden, vi lavede ris, fordi jeg har en eller anden suppe med, og så ser jeg, hun spiser det, hun har taget en gaffel, og så kommer hun ind, og så hun bliver ved med at proppe noget sådan der. Og hun, det har aldrig lagt mærke til. Ej, det må du ikke. Eller, og smækken, altså, så tager hun en bid af burger, og tror sådan der. Fordi hun har så meget mad, at jeg tænker bare, okay, hun smasker ikke, men jeg tænker bare, fuck mand, der er ikke nogen, der tager din mad. Det har aldrig lagt mærke til. Bare fordi jeg spiser min mad. Hun kværner også bare al mad og milkshake og bubble tea. Vi har lige, altså hvis vi på bubble tea, det, altså hun har drukket den hele på to minutter. Okay, we get the point. Jeg har en med dig, fordi den tager jeg rimelig godt op med det her. Det er, når du skal forklare ting. Hun forklarer det, som om det er en eller anden YouTube apology video. Du ved, den er helt færdig. Så hvis hun skal forklare om en eller anden der løb ud på vejen tidligere i dag. Og så kommer den bare lige pludselig sådan, og så en lille pause. Ja. Boom, sådan der, og så, men det var som altså jeg så den bare der, lige pludselig, og kunne godt fucking en længere historie, sådan der. Ja, tager to, i stedet for at bare sige, åh, jeg er fucking til at køre det andet. Ja. Så, nej, jeg skal fortælle dig det sidste. Det er sådan, det er nogle ting, når hun skal forklare ting, eller hvad der skal til at ske senere på en dag. Ja, bare et eller andet, sådan, vi skal lave en aftale. Men så tager jeg det en er jo, at get to the point. Jeg er i gang med at uddanne mig som pædagog, og jeg skal snakke sådan, ja, det, til børnene. Det er nemlig sådan noget shit. Så det er jo, altså, det er jo derfor, det går igen hjemme også. Altså, og ham der, han fatter ikke tingene nogle gange. Skal jeg altså gentage mig selv? Det er jo, fordi det tager 100 år, mand. Jeg er sådan, jeg har ADHD eller et eller andet. Jeg kan ikke koncentrere mig i så lang tid, når det tager dig sådan 10 sekunder at sige 5 ord, når det faktisk bare skulle tage 2 sekunder. Ja. Mm. Yeah. Det er sådan lange tryk. Liam fylder fucking meget i sengen, han snorker fucking meget. Jeg hader, når han sover med sokker på. Det gør jeg heller aldrig. Jo, kun jeg er tager stiv. Med nogle gange. Kun er stiv, tror jeg. Eller hvis du er træt, eller pisseirriterende. Han smasker, når han har høretelefoner på, og det er sådan en dårlig smasken. Jeg er lige sikkert godt kan lide smasken, men det er sådan en... Jeg skulle til at sige noget. Og så det er virkelig... Men det kun er høretelefoner på, fordi så kan jeg ikke høre noget. Er du fucking irriterende konstant? Jeg er fucking irriterende. Og... Ej, det er da over. Sjov. Skidegodt. Har du en på catcher? Om jeg har en på catcher? Fuck, det ved jeg faktisk ikke. Har du en? For jeg er perfekt. Jo, jeg tror, at der er bare, nogle gange tager du ting lidt for tungt. Ja, for personligt. Lidt for personligt. Ja. I know. Det her tager hun også for personligt nu. It's a very... It's a dark world. Jeg kan ikke gå frem. Det er sådan, jeg er som menneske. Men en ting, jeg lover ved Katja, det er, hvor meget hun griner og sådan, og det smitter fucking meget. Ja, især når det er højt. Skriger bare. Og så kommer lige om små ned og siger, at vi skal være stille. Og det går altid også ud over mig. Og det er bare... Jo, hun har ikke brugt sig noget tid. Det er rigtigt. Men der var en gang. Hvornår var det? Ja, fuck, det var flot. Ja. Og der var bare 15 andre drenge hernede. Og det var os, der fik sig gyld, fordi Katja ikke holdt sin kæft. Det er begge to. Nej, men jeg... Ja, fordi du gør der mig også. Op. Nej, okay. Men, ja. Anyway. Jeg tror også, vi har snakket i lang nok tid. Ja, yeah, det er man god på. Skal vi wrap it up? Jeg synes, den sidste halvdel var bedre. Men, ja, vi skal lige i gang nu, ikke? Mm, det er det. Det er noget nyt. Ja, det er det. Og så næste gang, we're back and we're better, ikke? Hvis der er en næste gang. Selvfølgelig er det det, ja. Drop en kommentar, hvis tøserne skal tilbage. Og hvis jeg har nogle spørgsmål. Hvis jeg har spørgsmål, fyr dem, og vi skal nok svare på dem. Skriv til kommentaren, eller skriv på Insta. Privat, så holder vi det bare anonymt. Hvis der er noget personal stuff, så skal jeg have noget fra ladiesen af. Hvis der er noget, ja, noget girlfriend drama eller sådan noget. Ja, det kan vi godt snakke om. Noget Pandoras æske. Ej, ja, det kan vi tage med alle mulige. Hvis der er mange, der skriver, men nu har vi ikke den største fanbase endnu. Endnu? Men ja. Det er en grineren idé. Hvad skal de skrive i kommentaren? Hvis de har set den hele. Ja. Hvad vi snakkede om? Skriv pindsvin. Nej, svinepind. Svinepind. Det er min nye bedste ven. Alright. Tak for i dag. Vi ses på næste mandag. Hej hej.